Så har vi fanget Steffen Klarskov efter kampen mod Bremerhaven. Steffen, kan du ikke prøve at sætte et ord på opstarten her med tre træningskampe og cirka tre uger på is? Jo, jeg synes, det har været en fornuftig opstart. Jeg synes, træneren har sat et fint program op til os, samtidig med, at vi har kørt godt igennem på styrken. I og med, at vi har fået tilknyttet fysisk træner, så jeg synes, vi har haft en fornuftig opstart og to kampe i sidste uge, og to kampe en kamp i fredag der, og så to kampe i den her uge, så jo, det virker fint. Og i næste uge, så drager I sydpå til Tyskland for at være i træningslejr i nogle dage. Der skal vi også bare bygge på det, I er i gang i. Ja, helt sikkert. Jeg synes, vi viser bedre takter i dag. Vi har jo så også lige et norsk hold, inden vi tager afsted der mod Tyskland, men jo, vi skal fortsætte de gode takter. Jeg synes, vi får bygget mere på vores spil nu. Der var lidt Hawaii-hockey mod Aalborg, men i dag ligner det lidt mere ishockey. Og så er du jo kommet tilbage til det nordjyske efter en afstikker til Aalborg og Rødovre. Hvad var dine overvejelser egentlig ved at komme op igen? Jo, men jeg havde fået meget, meget ansvar i Rødovre og var egentlig tilfreds med det. Jeg synes, jeg havde en god sæson sidste år. Jeg vil selvfølgelig gerne bygge videre. Jeg har stadig ambitioner med min ishockeykarriere. Jeg følte at komme herop og vide, at jeg skulle spille for et hold, der satte på at komme i toppen. Og samtidig vide, at jeg ville kunne få en god rolle heroppe og spille med gode holdkammerater. Det tiltalte mig meget. Og det med at ligge i toppen, det har Frederikshavn jo været vant til de sidste mange år. Men vi mangler lige det sidste step op mod det guld, som vi har sukket efter siden år 2000. Tror du, vi kan få det i år? Ja, helt sikkert. Det er jeg ikke i tvivl om. Men selvfølgelig, det er en lang sæson. Det kræver hårdt arbejde. Og der er mange ting, der spiller ind. Altså, hvem rammer lige formen, og hvem får en skade på hvilket tidspunkt osv. Men jeg synes, vi indtil videre ser vi fornuftigt ud. Jeg synes, vi har en god blanding af nogle gode udlændinge, som respekterer ligaen og er her for at knokle. Og ligesom ikke bare kommer på en badebillet. De vil lige så gerne vinde det som også unge danskere. Så det synes jeg, det er en meget god trupsammensætning. Tak for det, og held og lykke med sæsonen. Tak.